Du er tude. Det kan ikke gøre det. Du er tude. Hvor går du hen? Ja, det var min regel. Du er Daniel Herfød-reglen. Du er tude. Er det for real? Du er... Du er en skaldræk. Jeg sagde, du er Daniel. Ikke du er med Daniel. Ikke du er med Daniel. Jeg sagde, du er Daniel.